skriftlig dansk timeklasse. Så starter eksamen i skriftlig dansk timeklasse. Jeg vil bede jer om at holde jer i ro de næste 4 timer. Mobiltelefoner er ikke tilladt. Kun computer og ordbøger må benyttes som hjælpemidler, og intet andet. Benene bliver under bordet, og hemmelige sedler venter vi med til efter eksamen. For her går det ordentligt til, skal jeg sige jer. Lad eksamen begynde. Så er der 2 timer tilbage. Altså halvdelen af tiden er gået. Høj, nu må jeg altså have noget frisk luft. Det er som om du løber en kanin rundt herinde. Kan du ikke se? En kanin? Hvor våger du? Jeg taber ikke ansigt og slet ikke mit hoved. Nu bliver du her, sådan er reglerne. Univers,
men jeg blev forvandlet i løbet af natten. Og hvis jeg ikke længere er den samme, så er spørgsmålet, så hvem pokker er jeg så nu? Nej, hvor du har tabt mine handsker. Hvad sker der? Og hvor kommer alt det her vand fra? Nej, jeg skulle nok ikke have turet så meget før. Nu bliver jeg nok straffet for at have grædt. Jeg ender til sidst med at drukne i mine egne tårer. Det gør nok ikke helt almindeligt. Men det der er jo ingenting, der er i dag. En mus. Sød mus. Vil du ikke fortælle mig, hvordan vi kommer ud af det våde område? Jeg er så dødtræt af at gå rundt med våde tæer. Hvilket sprog snakker en mus? Mus. Mus. Undskyld. Jeg glemte. Du er nok ikke så vild med katte. Ikke så vild med katte? Det stuer mig, men du snakker vild med katte. Nej, undskyld. Kan du selv ikke kunne? Der er den sødeste hund i nærheden af, hvor jeg bor. Det er en lille terrier med lang, brun, krøllet pels og skinnende øjne. Ja, det kan hente ting, når man kaster dem op. Jeg er så på bagben, at jeg tænker mad. Jeg er de 2 minutter. Bundemanden har til at tage både rotter ud. Nej. Søde mus, vil du ikke godt komme frem? Så snakker vi aldrig mere hverken kat eller hunde, hvis du helst vil være fri. Kom nu. Okay, så skal vi hen og sidde på tør. Kom. Så skal jeg nok sørge for, at vi bliver tør igen. Så sæt det ned. Så fortæller jeg en historie. Det her er det tørreste, jeg kender. Stilhed, kom over. Vilhelm Erobreren, der blev banket op af pave, overgav sig snart til englænderne, der manglede lillebror. De havde i den seneste tid været plaget af oprør og erobringer. Prins Hamlet af Kronborg og Napoleon. Og ham sagde noget. Jeg synes, du sagde noget. Jeg fortsætter. Prins Hamlet af Kronborg og Napoleon fandt det til råd med. Fandt det? Du ved, hvad det betyder. Jeg ved det godt, hvad det betyder, hvad det er noget. Det kan man regne på. Spørgsmålet er, hvad fandt Hamlet og Napoleon? Hamlet og Napoleon fandt det til rådeligt at tage ærkebiskoppen med ud og mødes med Vilhelm Erobreren og tilbyde ham kronen. Først var Vilhelm ikke meget for det, men for hans soldater, de var så dygtige, og de fægtede, og hvordan går det dig, Vilhelm? På pladsmål. Jeg er stadigvæk pladsmål. Jeg bliver eksportører. I så fald vil jeg fremsætte et forslag om, at mødet udsættes til fordel for et blikkeligt grib til mere virkningsfulde remedier. Tal, så vi forstår. Altså, jeg fatter ikke en brik af dine fine ord, og det tror jeg altså på øverst på mig helt selv, at du gør. Det, jeg ville have sagt, var, at den bedste måde at blive tør på, er ved et partibestyrelsesløb. Et partibestyrelsesløb? Hvad er det? Jo, altså. Det kan nok bedst forklares ved at gøre os. Kom alle sammen.
ingen, der kan lide katte her omkring. Jeg er ellers sikker på, at hun er verdens allerbedste kat. Min allerbedste ven. Søde Dina. Kommer man nogensinde til at se dig igen? Nej. Dronningen, min poter, min pals, min jeg ender som kanin i kaj, så sikkert som to. Hvad står hun der på lår for? Smut med det samme hjem til mit hus. Og find min handsker og min vifte. Jeg må ikke glemme dem der. Nej. Jeg troede, det var en slags tjenestepige. Hvor var det nu, jeg lagde hans handsker og vifte? Ja, der var det. Nu er der forår. Hvad er det, der sker nu? Der. Hallo? Jeg har taget det der tosser ud mig igen. Hvad er det her for noget? Pat, kom og hjælp mig. Hvor var du henne? Jeg ledte efter aftensmad i kælderen. Hvad siger du til edderkop? Glem det. Kom nu bare her. Se, hvad kalder du det der? Ja, det der, det lille kraftige næse. En af de største, jeg længe har set. Og bag på den, på roden, sidder der et kæmpe pigeansigt. En kæmpe pige, Pat. Der er en kæmpe pige uden for vores vindue. Ja, og med den kæmpe pige følger der også en kæmpe næse. Ved du hvad? Jeg gider slet ikke diskutere med dig. Fjern nu bare børn efter noget bussemand på vores græsplæne. Ja. Der må du se, hvad vi kan gøre. Nej. Fingrene væk. Patty, gør noget. Aha. Hvad synes du så om den her? Ha! Så kan du lære at holde næsen for dig selv. Ja, så er det lige fisk. Kom da ret, Patty. Det var overhovedet ikke for hårdt. Det er da også for galt, at man ikke kan have sin vindue i fred. Ja, det er godt med dig, skat. Jeg må hellere se en gang. Edderkopper med mindre over i. Jeg tror heller ikke, det blev helt færdigt med det herovre. Alle ved, hvor de hører hjemme. Men hvad med mig? Skal jeg se, hvad det er? Ja, det. Så ser vi jer her. Og jeg er bare. Ja. Den her er også rigtig fint. Spørgsmålet er ikke, hvem jeg er. Spørgsmålet er, hvem er du? Jeg er... Ved du ikke? Hun ved det ikke. Nej, hun ved ikke, hvem hun er. Hun ved ikke, hvem hun er. Tænk, hun ikke ved det. Ja, det må hun. Jeg ved det altså godt. Eller jeg vidste det måske. Jeg tror godt, jeg ved det. Så hvem er du? Jeg var, men jeg er altså ikke, jeg er ikke helt sikker på, at jeg er den samme. Du var? Men hvem er du nu? Jeg er nok ikke rigtig mig selv for tiden. Så. Jeg forstår det. Men jeg er bange for, at jeg ikke kan forklare det klare. Hvis du ikke er dig selv, hvem er du så? Det var det. Jeg troede det, jeg vidste, men nu
er du? Du kører jo bare rundt i dag. Altså. Jeg ved, at jeg hedder Alice. Og jeg tror altså nok, jeg er. Alice? Du er Alice? Men hvad er det? Jeg var altså bare en pige. En meget underlig bare pige. Alice? En meget underlig bare pige. Hvad vil du? Jamen, jeg vil gerne videre, og jeg vil gerne have alting det normalt. Normalt? Hvad er normalt? Det ved jeg. Jeg ved det altså ikke, men jeg må finde vejen. Alice? Husk! Hvem er du? Sikke en sær snegl. Ja, en snegl uden hus. Kan være det der, hun gemmer, hvem hun er. Og det skal hun hjem og finde. Eller ud og hente. Der er lidt mystisk. Ja, det er Godt, vi er så særligt dumme. Vi ved godt, vi ikke har til den. Og hvor vi skal hen med den. Hvorfor er I for nogle underlige nogen? Underlig? Hvem er det, du kalder underlig? Det er dig, der er den underlige her. Så, piger. Det er da ikke hende, der er underlig. Det er bare en smuk klæde på. Jeg er altså ikke underlig. Og det kan både få klædt på heller ikke. Hvad laver I overhovedet? Kan du ikke se, vi danser? Vi er de smukke, dansende blomster. Smukke blomster. Hvilken slags blomster er du? Jeg er en orkidé. Jeg er en solsikke. Jeg er en klokkeblomst. Og jeg er en rose. Jeg er altså slet ikke en blomst. Hvad? Er du ikke nogen blomst, så er du garanteret ukrudt. Snak til os. Jeg er slet ikke nogen gang. Vent, er det ikke? Jo, det er det da. Dronningens lakajer. Jeg tror, jeg skal tage hende. Og det gik med. Til hertuginden. En indbydelse fra dronningen om at spille krokket. Fra dronningen. En indbydelse til hertuginden om at spille krokket. Hvad laver I? Vi er faktisk på vej ind til hertuginden. Hvorfor banker I så ikke bare på? Vi tjener ikke noget formål at banke på. Og det er der desuden 2 grunde til. For det første, at jeg er på samme side af indgangen som dig. Og for det andet, at de larmer så meget derinde, og absolut ingen kan høre noget. Men hvordan skal jeg så komme ind? Hvis vi nu havde indgangen imellem os, så tænkte det måske fornuftigt At banke på. Hvis du for eksempel var indenfor og bankede, så kunne jeg lukke dig ud. Forstår du? Men jeg er jo ikke der. Eller hvordan? Jamen, til i morgen. Ja, eller... Hvad foregår der? Hvordan kommer jeg ind? Skal du i det taget hjem? Det er det første spørgsmål. Forstår du? Jeg vil jo bare gerne se, hvordan du bor. Vi bliver ventet her. Ja, dag ud og dag ind. Mere eller mindre. Ja, mere eller mindre. Præcis. Og I er jo klart muligt at snakke med. Nu vil jeg altså ind. Der er bestemt meget peber i den suppe. Inden et brev fra dronningen om at spille krokket. Tjenestepiger! Det er en filurkat. Derfor. Gris! Mere peber! Og jeg vidste altså ikke, at filurkatte altid smiler. Men faktisk så vidste jeg slet ikke, at katte kunne smile. Det kan alle katte, og det gør de fleste også. Jeg kender altså ingen, der gør. Du ved ikke ret meget. Sådan er det bare. Det må du lære. Gris! Mere peber! Nej, stop! Se nu, hvad du gør. Du rammer babyen. Det sagde bare pesten selv. Så vil jorden dreje endnu hurtigere.
end den allerede gør. Og det vil altså ikke være nogen fordel. Har I tænkt på, hvad der vil ske med dag og nat? Så jorden drejer om sin egen akse. Hakkepiger og hovedet af hende! Intet skal ødelægge min bjordsuppe. Jeg sagde ikke økse, jeg sagde akse. Og det er på 24 timer. Eller måske 12. Lad nu være med at plage mig. Ja, det kunne dårligt taget. Det er ikke nogen baby. Der er altså slet ikke nogen baby. Baby. Find baby. Tosset helt rundt på gulvet og taget hen der, hvor peberen bor. Kan du sige mig, hvilken vej jeg skal gå? Jamen, det afhænger en hel del af, hvor du vil hen. Ja, det er faktisk lige meget. Jamen, så er det også lige meget, der for vej du går. Jeg vil jo bare gerne et eller andet sted hen. Jamen, det kan du slet ikke undgå. Altså, hvis du bare går længe nok. Ej. Jeg er glad for at se det der. Skal vi gå?
det bitre. Peber kan folk hissige, men slik gør mennesker søde. Løsfolk vidste det, jeg ikke var så fedtet med det. Og hvad kan vi så lære det? Måske kan vi slet ikke lære noget. Sluder. Man kan altid lære noget i barn. Vi skal bare finde ud af, hvad det er. Du undrer mig måske over, ikke, Peter? Men Magda! Tror du ikke, Krønningsspillet er ved at være i gang? Præcis. Og det kan vi lære. Det er kærlighed. Det er kærlighed, der får jorden til at dreje rundt. Det er en helt rigtig vej i det helt rigtige tempo. Hvem er det? Jeg står altså ikke og glor. Og det sidder Alice. Foretag dig noget bedre, end at stå der og glo. Spiller du krokket, Alice? Ja, deres majestæt. Det kan da ikke være så svært. Lakajer, skaf en kølle og en bold til denne Alice. Nu. Hvordan spiller man med... Sagde du ikke, du kunne spille krokket? Hva? Jo, da. Slå med den her og få pindsvinet igennem en af de der buer. Det er da ikke så svært. Nej, det er bare fordi, jeg plejer at spille med køller lavet af træ og ikke af... Træ? Det var da tosset dig. Er det ikke mærkeligt, hva'? Nej, træ. Nej, sikke en kan du så komme her, hva'? For her går det ordentligt til, skal jeg sige jer. Kom, så spiller vi igen, ja. Kom så, 1, 2, 3. Au! De kortjæller havde faktisk ret. Hvad mener du med det?
Men altså, at du taber hovedet, og så råber du. Hvor råber du? Er det hendes hoved? Jamen, nej, altså, du gør det jo hele tiden lige før og nu igen. Det er fordi, du er ved at tabe. Jeg taber ikke! Og jeg bliver ikke gal! Voks dog! Fjern hende! Dræb hende! Ud med hende! Hun ødelægger mit spil! Og du står også bare til. Jeg går ikke noget, hva'? Og de 5 år, de virkede heller ikke. Det var træt og ødelagtigt. Hold jo, lige nu vil jeg gerne forsvinde ligesom dig. Kan jeg ikke komme med dig? Wow, dronning. Sikke en fantastisk smuk kjole, du har på. Og dit ansigt. Mit ansigt? Nej. Og dine øjne. De lyser også millioner af diamanter. Nej, nu smiger du. Konge, er det sandt, at mine øjne lige stråler en lille smule? Ja, min skat. Nej, hvilke charmeur. Nej, jeg får pludselig et lille lyst til måske at spejle mig lidt. Ja, lakajer, gør mit guldspejl klar, for nu kommer jeg. Jeg kunne lige spejle. Jeg elsker mig selv. Hvordan gjorde du det? Altså, det er vel bare noget, jeg kan. Hvis det ikke går ens egen vej, så må man finde en anden. Eller den gyldne. Men hvor tager du så hen nu? Kommer du igen? Jeg tager den godt, som den kommer. Prøv at se der. Hvad møder vi nu på vores vej? Det vil være perfekt, men
Vi var til dronningens store koncert. Dronningen. Og nu Hanne med en sang.
De er lige tossede. Jeg gider altså ikke besøge folk, der er tossede. Men det kan du slet ikke undgå. Her er vi alle sammen tosset. Jeg er tosset, og du er tosset. Hvordan kan du vide, at jeg er tosset? Det må du være, ellers vil lykken være kommet. Hvor ved du så fra, at du selv er tosset? Altså, for det første er en hund ikke tosset. Vel? Nej, det gør jeg ikke ud fra. En hund, den knurrer, når den er sur, og lover med halen, når den er glad. Jeg gør præcis det modsatte. Jeg knurrer, når jeg er glad, og lover med halen, når jeg er sur. Du knurrer altså ikke, du spiller. Kan det, hvad du vil. Jeg ved, du resten af babyen. Den bliver til guld. Ah, det tænker jeg nok. Jeg vil altså ønske, at du ikke kom, og så forsvandt igen så pludselig. Jamen, som den lille pudeklump der. Okay, så forsvinder jeg langsomt. Jeg er på med, gamle Jens. Naturligvis, Frit. Jeg er lige bag dig. Herregud. Kommer vi? Så se, endelig ordentligt besøg på livets vej. Den gode grif og en forlorene skildpadde. Ja, Alice, du skal høre ham her fortælle sin historie. Ja, det er dig, der vil. Den omvandrende historie. Jeg har aldrig hverken set eller hørt om sådan en før. Denne unge dame vil gerne høre din historie. Ja. Jamen, så skal jeg da fortælle hende den. Kan vi få en stol? Kan vi få en stol? Op med den, gamle Jens. Naturligvis. Er du oppe? Ja, øjeblik. Jamen, Grif, vend stolen da. Ja. Kommer. Jeg er oppe. Ja. Så lad os sætte os. Men afbryd endelig ikke, før han er færdig. Ja. Ja. Der var en gang. Kan vi få noget te? Kan vi få noget te? Ja, nu kommer te. Da du var lille, gik du i skole. Ja. Vi gik i skole i haven. Vores lærer var en gammel havskildpadde. Vi kaldte ham Pilskade. Hvorfor gjorde I det? Vi kaldte ham Pilskade. Okay, kom. Fordi han var... Vi kaldte ham Pilskade. Fordi han var... Skaldet! Du er da også en sløv padde. Ja, hvor våger du spørger så dumt? Du burde skamme dig. Klip på med historien. Ja. Jo, vi gik altså i skole i havet. Selvom du måske tror, det er løgn. Jeg har altså aldrig sagt, det var løgn. Men hvad har du så? Ja, hold din mund! Vi fik den bedste undervisning. Faktisk gik vi i skole hver dag. Og jeg går altså også i skole hver dag. Det er slet ikke noget at prale med. Med ekstra fag i åndsforværelse, forgræbelse, forhåndelse og ærgelse måske, hva'? Jeg har aldrig hørt om forgræbelse. Hvad? Har du aldrig hørt om forgræbelse? Ja, du ved da, hvad forskønnelse er. Det var du ikke? Ja, jo. Ja, og så giver det hele jo sig selv. Jo, men... Hvor mange timer gik du så i skole hver dag?
gik i skole 10 timer den første dag, 9 den næste, og så videre. Det var da underligt. Det var for at lære os at trække fra! Så var næste dag, vi havde en fridag. Ja, naturligvis. Ja. Hvad lavede så den 12. Igen skolesnak. Nej, nu har vi snakket om skole. Jamen, lavede jeg aldrig i skolen? Jo. Lavede i skolen. Naturligvis. Så Andreas. Det er som om han har fået et fiskeben galt her, der bliver ved med at dirigere. Gamle gas. I har måske ikke boet så meget i havet. Og måske er du aldrig blevet præsenteret på en vogn. Nej. Så ved du sikkert heller ikke, hvor sjov en hummerkvadrille er. Nej. Er det en slags folkedans? Nemlig. Han stiller sig op på en række. To rækker. Ja. Sæler. Nej. Sild. Ind med jer nu. Ja. Og laks, værsgo, gør jeres entré der nu. Ja. Alle vejen. Kom så. Ja. Er I med på scenen? Kom ind. Men det er sikkert langsomt, ja. Det tager som regel et stykke tid. Ja, alle mand, stil frem i jeres kvadrille og værsgo. Ja, alle med en hummer, som har. Naturligvis. 2 skridt frem, gør front mod parken. Ja, og så går denne vilde dans. Hvad min sang? Eller, jeg kunne godt synge. Nej. Listen to the music.
meget suppen for den gamle Jas. Jeg kan det godt, hvis det ikke skal være, jeg mener. Fløde og vin, den venter nu i en varm terrin. Hvem vil ikke juble for sådan en luksus? Aftenens ret, den lækreste suppe, den lækreste suppe. Hvem gider have kød, fugl eller fisk, eller måske brød? Hvem vil ej give det hele og mere for en skål af lækreste suppe? Suppe med fløde og vin, den venter nu i en varm terrin. Hvem vil ikke juble for sådan en luksus? Aftenens ret, den lækreste suppe, den lækreste suppe, det lover jeg. De smager, de smager, kan jeg sige dig. Den lækreste skildpadde laver den lækreste suppe. Suppen er så god, at du ikke tør håbe. Og så omkvædet en gang til. Den snart skal over. Stop det dog. Nej, du rører ikke. Retten er sagt. Anklager. Læs anklagen højt. Retssag om de forsvundne kager. Hvor Hjerter dame kun bagte tærter den lange sommerdag. Men Hjerter knægt, han stjal de tærter, så forsvandt ro og mat. Træf jeres hændelse. Mange ting fra kan første vidne ind. Første vidne! I morgen skulle jeg bare stille. Der var ikke blevet færdig ting, da retssagen gik i gang. Det burde du have været. Hvornår begyndte du? Den 22. marts, tror jeg. Nej, det var den 31.
Nej, det var i går. Hvornår ellers? Nævningeråd, læg tegnene sammen og opregn til kroner og øre. Tag så din halv af. Tygos! Nej. Jeg er her for at sælge den. Ja. Jeg er ingen af det selv, for jeg er plettemager. Lad os høre en vidneforklaring. Du skal ikke være nervøs. Så bliver du henrettet på stedet. Jeg er bare en tylle hat med deres majestæter. Jeg begyndte på min ting for ikke over en uge siden. Og påskeharen sagde, vælger du så? Jeg benægter! Han benægter. Undlad den del. Forudsat. I hvert fald sagde det for lort skildpadde. Men du har ikke. Vælger du så? Jeg benægter. Han benægter. Hvis videre bliver ved med at benægte, kommer vi jo ikke videre. Kom så. Jeg er bare en tylle hat med deres majestæt. Du taler din sag dårligt. Hvis du ikke vil mere om sagen, kan du træde ned. Ned? Jeg kan ikke komme længere ned. Så kan du sætte dig ned. Alle bytter plads! Hvad er næste vidne? Næste vidne! Travias Hansen. Det er Alice. Alice. Jeg ved jo slet ikke, hvem du er. Magda, hent hende. Hvad ved du om sagen? Jeg ved altså ingenting. Slet ingenting. Nej, slet ingenting. Nej, ingenting. Hun ved da heller ingenting. Nej, hun gør ikke. Nej, det gør hun ikke. Se, det er jo meget væsentligt. Uvæsentligt med det der, har sagt, naturligvis. Ja, naturligvis. Jeg mener, det er uvæsentligt. Lad højre. Bring mig reglementet, så vi kan få sat skik på det her spil. Regel 42. Ingen forlader retssalen. Hvor skal du hen? Ja, hvem er du? Jeg ved det. Ja, Men jeg er jo Alice. løgner! Du ved slet ikke, hvem du er. Det sagde du selv. Det er helt løgner. Okay, så bliver jeg her. Den regel findes vel overhovedet ikke. Du er sikkert lige opfundet. Det er den ældste regel i bogen. Så vil det da være normalt. Travias Hansen! Du er slet ikke for den her vidne, den her majestæt. Nej. Jeg har lige fået fingrene i det her brev. Hvad står der? Jeg har ikke åbnet lige nu, deres majestæt. Jeg tror, det er skrevet Fangenbjerg. Til en eller anden. Det må det jo være. Ellers var det skrevet til ingen, og det havde jo ikke været helt væsentligt. Hvem er det adresseret til? Det er slet ikke adresseret deres majestæt. Der står ikke noget udenpå. Nej. Det er ikke noget brev. Det er digt. Er det skrevet med fangens håndskrift? Nej, det er ikke deres majestæt. Det er det allermest mystiske. Så må jeg høre efter lige nogen andens håndskrift. Men jeg får lov, deres majestæt. Det var ikke mig, der skrev brevet. Og det kan I nemlig ikke bevise, for det er ikke underskrevet. Hvis det ikke er underskrevet, gør det bare sagen meget værre. Det beviser du uden at lusk. Ellers havde du skrevet under som en hæderlig mand. Nej, det beviser overhovedet ikke et klap. I ved ikke engang, hvad digtet handler om. Så læs det højt fra begyndelsen. Fortsæt derefter til du når anden, hvor du stopper op. Så ud med sproget. Jeg hørte, du hos hende var, og at du nævnte mig. Hun roste mig for, hvad jeg har, men svømme kunne jeg ej. De gav ham 2, og hun fik 1. Du gav os 3, men hør, han har vist returneret dem, skønt de var mine før.
Det var det vigtigste bevis, jeg har fået indtil nu. Nej, det giver ingen mening. Det er det mest krystalklare side, jeg længe har hørt. Hvis der ikke er nogen mening i poesien, så sparer det også for en hel masse bøvl. Fordi han lige kan finde nogen. Men der er nu alligevel en vis mening i det. For svømme kunne jeg ej. Det kan du da heller ikke. Kan du knække? Poesien er en invitation til fortrolighed, ikke anklage. Så vidt så godt. De gav ham 2, men hun fik 1. Men vent, det var det, de gjorde med ternerne. Og det fortsætter jo. Du gav også 3. Hør, han har vist returneret dem. Hov, der er det jo. Kærerne! Men hun fik 1. Hvem er han? Er det Anders? Aldrig. Sådan ser afgjort. Træf jeres kendelse. Dommen først. Hændelsen bagefter. Hvad mener du med dommen først? Nu løber det der helt af sporet. Hold din mund. Hør aldrig i livet. Jeg vil lov til at have min mening. Hendes hoved! Hør mig. De er jo igen et spil kort. Så vi kan lære fuld. Hvad laver du så her? Til hjem, hvor du kom fra elendige pigebarn. Jeg er færdig med at kaos. Du kunne jo også blive og danse lidt endnu. Også ikke en idé. En tosset og fantastisk idé, men jeg tænker, jeg skal gøre opgaver, jeg må løse. Hvis jeg nu forsvinder langsomt. Men du vil ikke først kunne huske mig, når du er helt forsvundet. Selvfølgelig vil jeg det. Hvordan skulle jeg kunne glemme dig? Du er min allerbedste filurpat i det her mærkelige eventyr i mit liv. Det er som om du er blevet hele svaret. Lykke på rejsen. Du ved nu, hvor du vil hen. Vi ses igen. Så er der 2 minutter tilbage. Ingen forlader lokalet, før eksamen er færdig. Ellers er det af med hovedet. Ja. Til jer, der anklager poesien og råber ud med sproget. Det er verdenen, der er en lukket bog, og hvis tiden skal flyve, er det kun igennem fantasiens poesi, at du kan få adgang og give det fortrolige ingenting et navn. Til jer, der anklager poesien og råber ud med sproget. Det er verdenen, der er en lukket bog. Og hvis tiden skal flyve, er det kun igennem fantasiens poesi. Få adgang
rigtig meget, for det har vi i hvert fald. Yeah! Bøsser, der er sat op på skolen, fordi de får nemlig også
bøssen. Tak for i dag. Jakob!